Hej, kommer Kasper. Har I brug for en hånd, eller hvad? Ja! Kom nu, for helvede. Tag den anden ben. Hun er jo altid slås mod større søskende. Nå, kan I ikke engang klare hende? Kan Jeg vil gerne have. Kan I ikke engang klare hende? Så. Kom ud af det, så hun Nej, nu kommer hun for helvede. Så, du tager den. Det er ikke Jørgen! Nu sidder du stille ved, der er mange sten der. Hun kæmper. Eller hun... Ja, undskyld. Eller andet, tag den anden hånd. Ja, så tag den anden hånd. Hold op. Ja, hvad du sagde, Rikke, de kan ikke engang klare dig 3 store Så. Pas på stenene. Jeg gjorde ikke noget. Ja, så er vi nødt til at gå hjem, hva'?